Hej, jeg er Agent, og jeg har en kanal, hvor jeg går og laver lidt forskellige ting, og i dag er det sådan lidt betar. Det er fordi, at jeg synes, der mangler en, sommerudtag, 12-års udtag på bagsædet. Det er den ikke født med sådan en betar her. Og jeg tror, jeg vil have den sat hernede et eller andet sted. Jeg skal lige have fundet ud af, hvor det er mest praktisk, den der sidder den. Eller om behovet er plads til den, fordi at, jeg synes, det er lidt snæv. Og når man skal herind over med hvis her. Helvis den sidder heroppe. Jeg synes bare, når man sidder her, og sådan en maskine sidder på midt. Så kan man nemt komme til at udlægge det. Der er sgu også en pind på bagsædet. Så skal jeg sidde sådan cirka hernede. Smart det er. Jeg kan bestemme, om det er en god idé. Mest optimalt vil være selvfølgelig her, fordi så er man ikke sparet til dem. Så bare tager jeg ret meget plads her. Og gør med. Nu har jeg gået og tænkt lidt over, hvordan jeg skal få det her strømmontag monteret. Og jeg har muligheden. Der er jo lavet en hul ned i den, og jeg synes ikke rigtig, at... Ja, hvad skal man bruge den der ned? Og så har jeg jo kigget lidt. Jeg kunne måske have i siden af den, på en anden måde. Men den her, den går også rimelig langt ned i den. Så er vi jo helt hernede. I et andet sted. Og man skal også tænke på, når man har... Hvis man har nogen med, der kan sidde helt tilbage, så kan man gerne komme i. Komme i stikkene. Og på en måde er jeg faktisk kommet frem til, at det er nok bedre bare at sætte den her i ned i den her, og så hvad hedder det, købe sådan en forlænger ting og sætte på. Så man kan også godt sætte dem helt ned i bunden. Det kan måske også være fint nok. Men igen, så har vi en beslag her indunder. Og det ved jeg ikke lige, hvor meget det fylder det hele. Men det er jo gerne, at jeg bare pille den her af. Og så lige for at kigge det på, hvordan det kan sidde det hele. Jeg har så et eller andet beslag med et eller andet elektronik på, og den er... Det sidder lidt dumt det hele. Der er cirka 10 centimeter. På top med den. Nu ser jeg, hvordan det passer i armlænet. Det beslag i bilen sidder op her. Så jeg ser 10 centimeter op herfra. Så vil vi nærmest helt inden det her. Men der er udvendigt, det tror jeg også godt, det er fint nok. Der er jo så stor chance for, at man banker tæerne imod heroppe. Nu er jeg lige mærket op til, hvor hullerne skal være inde. Det var først, at de skulle sætte
siger 12 cm op andet fra, men det går ikke. Der er kun 13. Dem her, de er 30. Så nu har jeg været målet lidt mere frem og tilbage, og jeg tror, at hvis man sætter den her på 10 i stedet, så går det bedre. Så det vil jeg gøre.
selv som at tage sidder jo lige her i andet sted. Står jeg og kører ledningen hen langs den her. Og så ind op hen ved siden af her. Så rundt, og så kan jeg skrue den her af. Og så ind under cementbordet. Og så ud i motorrummet. Så kører ledningen langs med her, tror jeg cirka. Nu forsøger vi lidt frem og tilbage. Jeg tror, der er lært kabel her, uden jeg optager det. Det er lidt besværligt at optage sådan noget, men... Så er langt der, jeg trukket den her om. Og jeg bare stripper den pænt fast hele vejen. Hele vejen hen. Og så går den her ned under modden. Så går den originale ledningsnet herinde under sædet. Det kommer op herover. Der følger den bare. Og så hele vejen. Herop under. Så ud igennem den her gummimarkser der. Så herude, der kommer den ud derinde, dernede. Og så en pæn strip til først hele vejen hen her. Og så går den op til batteriet, og så er det først her. Jeg falder den her med stag helt ud. Der var ikke rigtig plads til udtaget. Så er det kommet lidt til at se ud. Det sidder lige fint her. Jeg skal bare lige sætte stikkerne i ude i motorrummet, så er det færdigt. Sådan der. Det er så monteret i de to stramstik. Og det er faktisk lidt mere svært, men jeg lige sådan lige sådan regnede med, fordi at regnede med, at det bare lige bruger en par huller og sådan noget, men der er faktisk meget arbejde i at lige at få ledningen i trukken og måle ud og se, om det kan være der og alt det der, men nu lykkes det, og jeg skulle gerne være strøm i den. Så vi kan tjekke det. Hvad er det? Der er sådan en stik her, men kan sætte på den USB-stik her. Bruge den i. Hvis der er strøm, så plejer den at lyse.
Ja, ja, se, den lyser lige så vældig. På den anden også. Ja, ja. Ja, den er så lys. Det var det, vi, det var det, vi tager for den her gang. Og hvis I kan lige sådan en video her, så husk, inden jeg like, subscribe, så ses vi i næste video. Hej, hej.